nemlig vasket lidt for oven, Svend. Nå, hvordan går det derhjemme med ham manden? Det går ikke så godt. Jeg tror simpelthen, de er sammen igen. Tænk engang, at være mig utro en gang til. Jeg forstår det simpelthen ikke. Og jeg har bare gjort alt for mig. Hvordan har du opdaget det? Jeg var på toilettet her den anden dag, og så tænker jeg, ved du hvad, jeg bliver simpelthen nødt til at finde ud af det, når jeg har mistanke om. Så jeg tjekker hans telefon, og der ligger så mange sms'er med alt muligt. De skriver bare alt muligt. Er det jeg løfter lige armen, ikke? Skal tjekke hans telefon, eller hvad tænker du om det? Jeg skal jo vide det. Jeg skal da vide, om man går af utro og knælder med hinanden. Det bliver jeg da nødt til. Jeg kan godt se. Jeg er helt ulykkelig over det, altså. Ja. Skal I have, vi går til frokost lige om lidt. Skal I have noget med fra kantinen? Ja, jeg kunne faktisk også spise en bolle. Og noget sødt, jeg bliver nødt til at have noget sødt. Jeg tager en regnmad og en kop kaffe. Yes, det er over. Så det gør jeg noget længere til. Nå, Hvad siger du? Kom Jonas, nye sygeplejerske. Hans håndhygiejne. ej, så du her den anden dag, da han var inde over den, og så gik han bare uden at vaske hænder. Uden noget som helst. Og jeg kunne se, at han havde plet på bukserne. Det var... jeg forstår det. Jeg forstår det simpelthen ikke. Alle patienterne, de bliver dødssyge, hvis han kommer i kontakt med dem. Vil du lige ligge og lufttørre lidt? Her, Svend. Så kommer Jonas ind og hjælper dig med lidt mad om lidt. Hey? Det er godt. Det er godt. Og du ringer bare, hvis der er noget. Hej, hej. Hej, hej, Svend.